spoke to you both in the dressing room. I obey my command at all times. You both know the rules. Watch the heads and keep the punches up. And when I shout break, you break clean. And remember, defend yourselves at all times. Shake hands. To tidligere VM-fighter, der har tabt de VM-kampe, de har været oppe i, men med mange store meritter på vej tilbage ind på verdens absolut topscene. Efter dette opgør, så er der en VM-kamp i vente for vinderen. Seconds out, first round. Kevin Mitchell i de blå bukser nu hos Eddie Hearn startede sin karriere hos Frank Warren. Et stort, populært navn, der har været professionel siden 2003. Idol i England. Mitchell i de blå bukser kommer godt ind med venstren. Estrada, mexikaneren. Typisk mexikansk produkt. Blev professionel allerede som 19-årig efter en barndom og en ungdom, hvor han som forældreløs tjente sine lommepenge ved at vaske folks biler på gaderne i Mexico City. Og det er altså mexikaneren, der har fordel ikke alene i højde, men nok så vigtigt. Klar fordel i rækkevidde 9 cm længere. Mitchell bevægelig, flytter sig godt rundt om den mere stationære Estrada, der bliver fanget her højre ud. Mitchell virker meget bevægelig, flytter sig godt. Godt overblik og kommer ind også her. Estrada har ikke rigtig udnyttet sin rækkevidde her i de første godt 2,5 minut. Første omgang, der er på vej til at gå til Kevin Mitchell. God start, Kevin Mitchell. Estrada, der startede sin professionelle karriere som 19-årig. Fantastisk flot. De første 25 kampe som professionel vandt han kun lige afbudt af et enkelt knep-point nederlag. Kevin Mitchell, der nu igen bliver trænet af Tony Sims, som også havde ham i amatørdagene, hvor Mitchell blev engelsk amatørmester. Seconds out, round 2. Og altså en kamp om WBC's sølvbælte, men nok så væsentligt betyder det, at det her er en officiel VM-eliminator. Vinderen
har en VM-kamp klart i sigte. Mexikanerne er ikke rigtig kommet i gang endnu. Ingen timing i slagene. Tabte sin sidste kamp i august. Estrada til Omar Figueroa. Og det var faktisk en WBC VM-kamp i letvægt, hvor han tabte på knockout i 9. omgang. Vi kan næsten se på Mitchells stil, at selvom man går fremad her, så kan han godt lide at brillere med kontraboksning. Det er hans store styrke. Jeg kan godt lide, at modstanderne kommer selv. Endnu har vi ikke set noget som helst fra Estrada. Nu er der slet ikke rækkevidden. Stor undvigelse fra Mitchell, men væk fra tårne. For let at fange herinde. Så kommer han tilbage. Det er faktisk 5. gang i karrieren, at Estrada bokser en WBC-sølvkamp. 4 af dem har han vundet. Det er måske ikke så mærkeligt, at Estrada har haft adgang. Forholdsvis let adgang til at komme til WBC-sølvkamp. WBC er jo et forbund, der i høj grad er baseret på mexicanske interesser. Her er vi i London, Greece, i O2 Arena. Udmærket overblik Kevin Mitchell, også selvom han er kortere rækkevidde, så kommer han stærkt ind her med den her venstre rent til kæben på Estrada, men til synligheden mærker den ikke mexikanere. Seconds out, round 3. Søn Estrada ikke er i stand til at lægge større pres på Mitchell. Mitchell kan godt lide at komme fra en kontraposition, og Estrada burde kunne udnytte sin højde og sin rækkevidde ikke mindst. Og så at sætte tempoet lidt i vejret nu, mexikaneren, men virker stadig utrolig låst og stiv i sit benarbejde. Mitchell først venstre, og så højre. Stærkt, præcist. Netop som mexikaneren går frem, så fanger Mitchell ham. Mitchell forsøger at følge op.
Estrada i vanskeligheder. Bliver ramt rent på kæben igen. Utroligt, han ikke går i infighter. Forsøger at låse og holde mexikaneren. Han er i stort uvær. Mitchell skifter fuldstændig hele tiden. Slår fra alle vinkler. En alvorlig en, han fik Estrada. Forsøger at komme igen. Mitchell ind med uppercut. Højre ud. Stærk omgang, Mitchell. Meget hurtigere på benene end den låste Estrada. ...35 sekunder tilbage af den her omgang. Og hvilket uvær han er kommet ud i Estrada. Så først med venstrehånden Estrada. Skifter op af det for mexikaneren. Er han kommet, så er nu for en ny slag. Igen bliver Estrada ramt af venstren denne gang. Flot omgang fra Mitchell. Og vi får gåturen her igen. Bum. Højren rent plantet. Går lige ind i den selv. Totalt åben. Har tabt paraderne. Mitchell klar. Estrada ser klar ud, men er han det? Han skal prøve at komme først, Estrada. Det er ellers en meget kapabel hjælper, han har i ringhjørnet, Estrada. Det er nemlig træneren Nacho Benistain. Hørte ham sige, prøver at komme ind og ramme Mitchell på kroppen, i stedet for bare at gå efter hans hoved. Meget tungt og tørt. Mitchell. Op med paraden Estrada. Godt, det han laver her, Mitchell. Kombinationer fra alle vinkler og dybt arbejde. Godt overblik. Men selv med meget løse parader. Der er mulighed for Estradas højre. Lidt for lidt at fange for Mitchell Estrada. Meget stationær.
virker meget koncentreret og meget, meget sikker, Mitchell. Estradas bedste muligheder, det er, når Mitchell forsøger at komme ind med sine lange kombinationer, ser jeg, hvor Estrada ikke rigtig får fyret nok af. Der er muligheder. Listen, we don't. You know when you let your combination go inside, you've got to roll your head after it. Don't put your head up with you. Because you're putting like trying to do so much on you, keeping your head up there. I don't want you getting any returns, yeah? Altså træner Nacho Bønistan. Legende. Fuldstændig igennem efter behag, Mitchell. Mitchell, der i reglen altid har styr på sine kampe. Til gengæld så har hans liv uden for ringen været noget mere kompliceret. Seconds out. Round 5. Der bliver nødt til at ændre taktik, finde på noget andet. Bevæge sig noget bedre, og så holde afstand til Mitchell. Når Mitchell kommer ind på halvdistancen, så er han suveræn. Altså, Estrada er en mand, der har prøvet at blive stoppet og knockoutet på ren knockout i sidste kamp i Carson, Californien mod Omar Figueroa i Stop Hop Center. Igen bliver han ramt. Der er altså muligheder for Estrada. Han får rigtig mange tæsk. Men når Mitchell angriber, så er han fuldstændig blottet. Estrada udnytter slet ikke sin rækkevidde. Og her kommer han ikke engang ind, så kommer han ind med højre. Ja, udmærket da. Estrada har ikke på noget tidspunkt haft alvorligt fat i Kevin Mitchell. Mitchell med stor slag og tager venstre uppercut, så vi prøve på, men hans højre hook og hans direkte højre er uhyggeligt. Prøv at se den der venstre uppercut, der kommer næsten som et... Starter som et hook, og så kommer en ren, det er en ren uppercut. Seconds out.
Ja, han er bagud på point, det er der ingen tvivl om. Og her ved 6. omgang, der kan vi kun konstatere, at Estrada skal finde på et eller andet, hvis han skulle gøre sig nogen som helst forhåbninger. Han er klart bagud på point, har været i gulvet og har fået tæsk. Og nu kom først med det jab. Estrada står og venter på Mitchell. Og så tager Mitchell initiativet, og Estrada kan slet ikke få kombinationerne til at fungere. Mitchell er for hurtigt på benene væk, når Estrada egentlig forsøger at sende lidt afsted. Alt for lidt, han laver Estrada. Har mødt flere udmærkede modstandere og burde kunne mere, end det han viser i aften. Gør næsten passer. Kevin Mitchell udbokser i perioder. Estrada. Flot boksning af englænderen. Estrada er slet ikke i stand til at skifte tempo. Adviserer sine slag så langsomt og tydeligt, at Mitchell kan nå at komme væk. Stort engelsk overvægt. Og her skal vi have lidt ekspert fra Spencer Oliver, den tidligere europamester. You know, he's boxed for the world title before. He's only lost a couple of fights, and Mitchell really doing a number on him. Punch perfect. He can't be complacent though, can he? Because he was caught in the third round after scoring a knockdown. Yeah, that's the only thing that he's got to be careful of, jumping in one of those shots. You know, he's picking the uppercuts beautifully. Does jump in sometimes, carrying his right hand low, leaving himself open to a left hook. That's the only criticism we could have of him at the moment. Tonight, you know, everything's been punch perfect, but he has got to be careful on the way in. But otherwise, you know, it's been brilliant. Can Kevin force a stoppage as we go into the 7th round? I think so. I think that, you know, he just needs to step it up another level. At the moment, he's boxing well within himself. As soon as we see him go through the gears, I think we're going to get the stoppage. Thank you, Spencer. 7. omgang skal vi i gang med. Men Kevin Mitchell, der har været dominerende i hele kampen. Hurtigt bevægelig. Kombinationer fra alle vinkler mod en alt for stiv mexikaner. Og her er det uofficielle scorecard fra Jim Watt. Ren Mitchell hele vejen. Og det er der intet at sige imod. Men det er jo altså ikke Jim Watt, der bestemmer. Det er de 3 sidedommer. Mitchell systematisk i gang med at bryde Estrada ned. Estrada forsøger her med lidt dybe slag, men får ikke rigtig bund i den.
Så et møde mellem to boksere, der begge har været ude i officielle VM-kampe, og begge har tabt i VM-kampe. Men Mitchell synes at være på vej mod en ny VM-kamp, hvis han holder kursen og vinder denne her VM-eliminator. Mitchell gået lidt ned i tempo. En af de store fighter i netop den her vægtklasse, det har jo været Juan Manuel Marquez, en anden mexikaner, som tilbage i 2010 jo tog WBA's Super Champ-titel. Senere hen så har Marquez jo været i andre vægtklasser. Manny Pacquiao har han haft, var det 4 opgør, ja, mod i weltervægt. Han skulle faktisk have været ved ringside her i aften. Jeg har ikke set ham endnu, men han er nær ven af Estrada og havde bebudet, at han ville komme til kampen. Det kan være, at han ikke gider være i nærheden af pressens søgelys. Det er nemt her for Mitchell. Alt for nemt. Fuldstændig fantastisk overbevisende boksning af Mitchell. Marquez havde faktisk også sagt på et tidspunkt, at han ville komme i ringhjørnet og hjælpe Nacho Benistan med at styre Estrada. Der er en, der er blevet lidt træt her. Og det var så skuespilleren Jack Wood. Corners 10 seconds. Og drengen her, hans søn, bare 7 år gammel, så det er måske lidt upassende at have ham ved ringside her i England, hvor klokken kun er 11:15. En time forskel ud til Danmark. Nærmest periodevis udboksning af Estrada. For mega klø. Alle vinkler. Kan han komme igennem det her, fanget i ringhjørnet og sejler. Han skal gå i indfight og holde nu. Bliver ramt igen. Venstre, højre. Og højre hooket kommer ind fra Mitchell. Kampet han går imellem her. Hvor længe kan han få lov at fortsætte Estrada? Nærmest udbokset. Fejler venstregærdet. Mitchell kommer godt ind med højre. Det er utroligt, hvad Estrada kan tåle. Men også på grænsen til at være uforsvarlig. Han modtager ren her, og så gider kampleder Lewis ikke at se på det her længere. Ian John Lewis. Jeg synes, det er rigtigt at stoppe kampen. Det var udklassning til sidst. Næste stop, VM-kamp. Flot indsats, Kevin Mitchell. Kevin Mitchell, der jo tilbage i 2009 fik et alvorligt gennembrud, da han besejrede Bradys Prescott på point. Det var Prescott, der
sensationelt på et tidspunkt vandt over Amir Khan. Til gengæld tabte han så en interimkamp mod australieren Michael Katsidis. Det er længe siden. Nu er han på vej mod VM-kamp. Han gør lige, hvad der passer ham her. Mitchell fanger ham i ringhjørnet Estrada, og Estrada er alt for åben og stiv i benene. Og her højre, venstre, uppercut. Kombination af slag. Fuldstændig styrtende regneslag, der vælter ned over Estrada. Her kunne kampleder Lewis godt være gået ind allerede. Det gør han her. Stærk omgang, Mitchell. Meget hurtigere på benene end den låste Estrada. ...35 sekunder tilbage af den her omgang. Og hvilket uvejr han er kommet ud i Estrada. Så først med venstrehånden Estrada. Sidste arbejde for mexikaneren. Er han kommet, så er han nu for en ny slag. Igen bliver Estrada ramt af venstrehånden denne gang. Flot omgang fra Mitchell. Og vi får gåturen her igen. Bum. Højren rent plantet. Går lige ind i den selv. Totalt åben. Har tabt paraderne. Mitchell klar. Estrada ser klar ud, men er han det? Han skal prøve at komme først, Estrada. Det er ellers en meget kapabel hjælper, han har i ringhjørnet, Estrada. Det er nemlig træneren Nacho Benisteng. Hørte ham sige, prøver at komme ind og ramme Mitchell på kroppen, i stedet for bare at gå efter hans hoved. Meget tungt og tørt. Mitchell. Op med paraden Estrada. Godt det han laver her, Mitchell. Kombinationer fra
alle vinkler og dybt arbejde, godt overblik. Men selv med meget, meget løse parader, der er mulighed for Estradas højre. Lidt for lidt at fange for Michel Estrada. Meget, meget stationær. Virker meget koncentreret og meget, meget sikker Mitchell. Estradas bedste muligheder, det er, når Mitchell forsøger at komme ind med sine lange kombinationer og serier, hvor Estrada ikke rigtig får fyret nok af. Der er muligheder. Listen, Reno, you know when you let your combination go inside, you've got to roll your head after him. Don't put your head up with you. Because you're putting like so much on you, leaving your head up there. I don't want you getting the returns, yeah? Altså træner Nacho Bønistan. Legende. Fuldstændig igennem efter behag, Mitchell. Mitchell, der i ringen altid har styr på sine kampe. Til gengæld så har hans liv uden for ringen været noget mere kompliceret. Seconds out, round 5. Der bliver nødt til at ændre taktik, finde på noget andet. Bevæge sig noget bedre, og så holde afstand til Mitchell. Når Mitchell kommer ind på alle distancen, så er han suveræn. Altså, Estrada er en mand, der har prøvet at blive stoppet og knockoutet på ren knockout i sidste kamp i Carson, Californien mod Omar Figueroa i Stop Hop Center. Igen bliver han ramt. Der er altså mulighed for Estrada. Han får rigtig mange tæsk. Men når Mitchell angriber, så er han fuldstændig blottet. Estrada udnytter slet ikke sin rækkevidde. Og her kommer han ikke engang ind, så kommer han ind med højre. Ja, udmærket da. Estrada har ikke på noget tidspunkt haft alvorligt fat i Kevin Mitchell.
Mitchell med stor slag og tager venstre uppercut, så vi prøve på, men hans højre hook og hans direkte højre er uhyggeligt. Prøv at se den der venstre uppercut, der kommer næsten som et... Starter som et hook, og så kommer en ren... Ja, det er en ren uppercut. Ja, han er bagud på point, det er der ingen tvivl om, og her ved 6. omgang, der kan vi kun konstatere, at Estrada skal finde på et eller andet, hvis han skulle gøre sig nogen som helst forhåbninger. Han er klart bagud på point, har været i gulvet og har fået tæsk. Og kom først med det jab. Estrada. I suppose you're both in the dressing room. Obey my command at all times. You both know the rules. Watch the heads and kick the punches up. And when I shout break, you break clean. And remember, defend yourselves at all times. Shake hands. To tidligere VM-fighter, der har tabt de VM-kampe, de har været oppe i, men med mange store meritter på vej tilbage ind på verdens absolut topscene. Efter dette opgør, så er der en VM-kamp i vente for vinderen. Seconds out, first round. Kevin Mitchell i de blå bukser nu hos Eddie Hearn startede sin karriere hos Frank Warren. Et stort, populært navn, der har været professionel siden 2003. Idol i England. Mitchell i de blå bukser kommer godt ind med venstren. Estrada, mexikaneren. Typisk mexikansk produkt. Det er professionel allerede som 19-årig efter en barndom og en ungdom, hvor han som forældreløs tjente sine lommepenge ved at vaske folks biler på gaderne i Mexico City. Og det er altså mexikaneren, der har fordel ikke alene i højde, men nok så vigtigt. Klar fordel i rækkevidde 9 cm længere. Mitchell bevægelig, flytter sig godt rundt om den mere stationære Estrada, der bliver fanget her af højre ud. Mitchell virker meget bevægelig, flytter sig godt overblik og kommer ind også her. Estrada har ikke rigtig udnyttet sin rækkevidde her i de første godt 2,5 minut.
Første omgang, der er på vej til at gå til Kevin Mitchell. God start, Kevin Mitchell. Estrada, der startede sin professionelle karriere som 19-årig, fantastisk flot. De første 25 kampe som professionel vandt han kun lige afbudt af et enkelt knep-point nederlag. Kevin Mitchell, der nu igen bliver trænet af Tony Sims, som også havde ham i amatørdagene, hvor Mitchell blev engelsk amatørmester. Seconds out, round 2. Og altså en kamp om VBC's sølvbælte, men nok så væsentligt betyder det, at det her er en officiel VM-eliminator. Vinderen har en VM-kamp klart i sigte. Amerikanerne ikke rigtig kommet i gang. Nu står og venter på Mitchell. Og så tager Mitchell initiativet, og Estrada kan slet ikke få kombinationerne til at fungere. Mitchell er for hurtigt på benene væk, når Estrada egentlig forsøger at sende lidt afsted. Alt for lidt, han laver Estrada. Har mødt flere udmærkede modstandere og burde kunne mere end det, han viser i aften. Gør næsten passer. Kevin Mitchell udbokser i perioder. Estrada. Flot boksning af englænderen. Estrada er slet ikke i stand til at skifte tempo. Adviserer sine slag så langsomt og tydeligt, at Mitchell kan nå at komme væk. Stort engelsk overvægt. Og her skal vi have lidt ekspert fra Spencer Oliver, den tidligere europamester. You know, he's boxed for the world title before. He's only lost a couple of fights, and Mitchell really doing a number on him. Hunt's perfect. He can't be complacent though, can he? Because he was caught in the third round after scoring the knockdown. Yeah, that's the only thing that he's got to be careful of, with jumping in one of those shots. You know, he's picking the uppercuts beautifully.
does jump in sometimes, carrying his right hand low, leaving himself open to a left hook. That's the only criticism we could have of him at the moment. Tonight, you know, everything's been punch perfect, but he has got to be careful on the way in. But otherwise, you know, it's been brilliant. Can Kevin force a stoppage as we go into the 7th round? I think so. I think that, you know, he just needs to step it up another level. At the moment, he's boxing well within himself. As soon as we see him go through the gears, I think we're going to get the stoppage. Thank you, Spencer. 7. omgang skal vi i gang med. Men Kevin Mitchell, der har været dominerende i hele kampen. Hurtigt bevægelig. Kombinationer fra alle vinkler mod en alt for stiv mexikaner. Her er det uofficielle scorecard fra Jim Watt. Ren Mitchell hele vejen. Og det er der intet at sige imod. Men det er jo altså ikke Jim Watt, der bestemmer. Det er de 3 sidedommer. Mitchell systematisk i gang med at bryde Estrada ned. Estrada forsøger her med lidt dybe slag, men får ikke rigtig bund i den. Så et møde mellem 2 boksere, der begge har været ude i officielle VM-kampe, og begge har tabt i VM-kampe, men Mitchell synes at være på vej mod en ny VM-kamp, hvis han holder kursen og vinder denne her VM-eliminator. Mitchell gået lidt ned i tempo. En af de store fighter i netop den her vægtklasse, det har jo været Juan Manuel Marquez, en anden mexikaner, som tilbage i 2010 jo ingen timing i slagene. Tabte sin sidste kamp i august. Estrada til Omar Figueroa. Og det var faktisk en WBC VM-kamp i letvægt, hvor han tabte på knockout i 9. omgang. Så jeg kan næsten se på Mitchells stil, at selvom han går fremad her, så kan han godt lide at brillere med kontraboksning. Det er hans store styrke. Jeg kan godt lide, at modstanderne kommer selv. Endnu har vi ikke set noget som helst fra Estrada. Nu er der slet ikke rækkevidden. God undvigelse fra Mitchell, men væk fra tårne. For let at fange herinde. Så kommer han tilbage. Det er faktisk 5. gang i karrieren, at Estrada bokser en WBC sølvkamp. 4 af dem har han vundet. Det er måske ikke så mærkeligt, at Estrada har haft adgang. Forholdsvis let adgang til at komme til WBC sølvkampen. WBC er jo et forbund, der i høj grad er baseret på mexikanske interesser. Her er vi i London, i Greece, i O2
Arena. Goes to throw his punches, his movement and then feet away. Yeah. You know what I mean? Let slip his jab, bush. You get the shots off the whip, alright? Yeah? Udmærket overblik, Kevin Mitchell, også selvom han er kortere rækkevidde, så kommer han stærkt ind her med den her venstre rent til kæben på Estrada, men til synligheden mærker den ikke mexikaneren. Seconds out, round 3. Ja, det er synd, Estrada ikke er i stand til at lægge større pres på Mitchell. Mitchell kan godt lide at komme fra en kontraposition, og Estrada burde kunne udnytte sin højde og sin rækkevidde ikke mindst. Forsøger at sætte tempoet lidt i vejret nu, mexikaneren, men virker stadig utrolig låst og stiv i sit benarbejde. God højre her for Mitchell. Først venstre og så højre. Stærkt, præcist. Netop som mexikaneren går frem, så fanger Mitchell ham. Mitchell forsøger at følge op. Estrada i vanskeligheder. Bliver ramt rent på kæben igen. Utroligt, han ikke går i infighter. Forsøger at låse og holde mexikaneren. Han er i stort uvær. Mitchell skifter fuldstændig hele tiden. Slår fra alle vinkler. En alvorlig, han fik Estrada. Forsøger at komme igen. Mitchell ind med uppercut.